Hej folkens YouTube-folk, velkommen til min video, hvor jeg kigger lidt på nogle betting-muligheder på ATP-turen i Toronto Masters 1000 turneringen, som har været i gang de sidste par dage. I går så vi Holger Rune vinde over Muller, så han er i top 16 nu. For mig en lidt mere en forventet, overraskende, dominerende sejr. Kunne godt have forventet lidt mere fra Muller, selvom han havde en rimelig chokerende nederlag til Muta i Washington i sidste uge. Men stadigvæk videre til top 16. Lidt nogle andre kampe, jeg vil kigge på i dag, selvfølgelig når Rune alligevel ikke spiller. Med nogle bud på nogle bets. Vi kan lige starte med at kigge på, hvordan vejret ser ud i Toronto. Så vi kan måske danne os nogle forventninger om, hvor hurtigt det vil spille, og hvor meget det blæser. Så kan jeg se lige nu, siger vejrforventningerne, at der er 21 grader. Klokken er selvfølgelig kun 8 om morgenen i Toronto lige nu, med en luftfugtighed på 53% og vindhastigheder på omkring 3 meter per sekund. Så ikke den værste dag i forhold til varmen og luftfugtigheden, i forhold til de temperaturer og luftfugtighed, vi så i Washington i sidste uge, hvor de spillerne var ved at falde om på banen. En del lavere. Nu tjekkede jeg lige, hvad høj luftfugtighed det er, og under 60% er ikke ment som at være træls høj luftfugtighed, så vi kan forvente højst sandsynligt, at det bliver stadigvæk en hurtig bane, hvor at man ikke skal kæmpe mod vinden alt for meget, i hvert fald i starten af dagen. Måske lidt højere luftfugtighed i løbet af dagen, men cirka samme vindhastighed ligner det også på vejrudsigten, så lad os forvente, at det bliver en god dag for store save og hårde forhænder. Den første kamp, jeg tænkte, jeg ville kigge på, er kampen mellem Arthur Fils og Lehečka, hvor at man lige nu får et odds på Fils, der hedder 2,33 på expect, og 2,35 på Betano, og 2,30 på Bet365. Jeg har tjekket lige deres head-to-head matchup, hvor at de sidst spillede i 2024. På Indoor Hard, det er så en event, som der ikke er på ATP-turen. Men stadig, der kom Fils igennem og vandt i 3 sæt i en længere kamp. Og jeg tror, jeg forventer lidt nogenlunde det samme for kampen i dag. Især baseret på, hvor godt Fils spillede imod hvad var det? Carreno Busta. Carreno Busta i går. Forgårs, hvor han så virkelig dominerende ud, selvom han er kommet tilbage fra en skade for nylig. Jeg forventer, at han kommer til at vinde den her kamp. Jeg synes ikke, at Lehečka har set lige så stærk ud på det sidste. Selvfølgelig et par gode performances i Queens, og selvfølgelig på den noget underlag også. Men jeg forventer, at Fils han i det her miljø kommer til at vinde kampen. Så der vil jeg slet ikke være bange for at tage de odds 2,30, der ligger der på, at Fils vinder kampen. Den næste kamp, jeg synes, der kunne være interessant at kigge på, er kampen mellem
Flavio Cobolli og Fabian Marozsan, hvor at jeg baserer lidt mit valg på de sidste 2 kampe, de har spillet. Der er ikke super meget statistik mellem de to. De har spillet 2 kampe før mod hinanden. En har været på noget Challenger-niveau, hvor at Marozsan vandt i 2022, og så har de spillet en gruskamp i Madrid i år, hvor at Cobolli han vandt i en tæt kamp. Nu er det så hardcourt, hvor at jeg vil mene, at Marozsan har den bedre spilstil på det her slags underlag. Derudover så i deres sidste runde kamp havde Marozsan en virkelig god visning imod Felix Aliassime, hvor at han kom tilbage fra flere sæt, hvor han var break nede, og bare spillede virkelig godt. Modsat Flavio Cobolli, som var imod et kanadisk wildcard, tror jeg, at han var, som egentlig udfordrede ham rimelig pænt for sejren. En 3-sæt kamp imod Alexis Galano, tror jeg han hedder, som kun ligger nummer 193 på verdensranglisten lige nu. Tænker Cobolli må være rimelig udkørt efter den sæson, han har haft, hvor han har spillet på det sidste, især de sidste par måneder, virkelig, virkelig meget tennis. Med nogle gode resultater, men alle resultaterne er selvfølgelig kommet på grus, og et par OK resultater på græs. Så den her er mere baseret på øjentesten, kan man sige, men jeg vil ikke have noget imod at tage et bet på Marozsan, som ligger på odds 91 på Bet365, odds 1,88 kun på Betano, og det bedste odds på på Expect 1,91, synes jeg er en fin pris for at give ham en chance mod en Cobolli, som ser udkørt ud, vil jeg mene, på et underlag, der ikke egentlig passer hans spilstil så godt. Så Marozsan til 1,91 på Expect. Et lille lean måske i kampen mellem Rublev og Sonego. Statistikken mellem de to hedder lige nu 2-2, så de har vundet 2 kampe hver imod hinanden, hvor at de 2 sejre til Sonego er kommet begge to på grusunderlag. French Open 2023 på grus i en 5-sæt kamp vandt Sonego, og en 3-sæt kamp i Rom 2021. Ikke det mest relevante statistik. Hvor at Rublev han har vundet 2 gange, begge to på hardcourt underlag. 6-4, 6-4 i 2020, lang tid tilbage, så måske ikke så relevant, men i 2024 i Metz på indendørs hardcourt i en tæt kamp dog. 7-6, 7-5, 2 sæt sejr. Baseret på, hvor godt han spillede i forgårs, Rublev imod Gaston, kunne jeg godt måske overveje at tage enten, hvis man laver en parlay, minus 2,5 eller minus 3,5 til Rublev. Det kan man få odds, ikke de bedste odds, men for minus 3,5, 1,98 på Expect, og lad os se på Betano 1,95 for minus 3,5 til Rublev. Bet365 har den til 2 på minus 3,5, så Bet365 minus 3,5 til odds 2 Rublev sejr. Ikke så confident på den, så hvis man vil have et bet på kampen, vil jeg nok gå ned i den retning. Jeg kan ikke lige se Sonego på hardcourt i de her conditions.
udfordrer ham super meget, så skal det være fordi, at den ene bliver en tiebreaker, og han taber det næste sæt, men minus 3,5. God chance, tænker jeg. Og den sidste kamp, som jeg synes var interessant i forhold til et par bets, Nakashima imod Shelton. Med den måde Shelton spiller på for nylig, er det ikke noget, jeg har super meget lyst til at overveje at spille på, at han vinder, eller vinder med et handicap, men han har en virkelig god head-to-head imod Nakashima, vundet 4 ud af 4 møder, de har haft, alle inden for de sidste 2 år, 2024 og 2025, 3 møder på outdoor hardcourt, hvor at Shelton har vundet alle 3, rimelig serve-domineret opgør. Der har været en tiebreak i alle opgør, hvor at Shelton har vundet alle tiebreaks. Første sæt tiebreak, ud fra statistikken, burde være et rimelig fint bet. Expect har kun første sæt over 10,5 partier til odds 2,12. Men det tænker jeg virker som et virkelig godt bet i det her matchup. Med vejrudsigten og de her conditions passer perfekt til begge spillere. Til at være et rigtig serve-domineret matchup. Ben Sheltons return game har ikke været det bedste. Og hans serve tror jeg simpelthen er for stor til Nakashima kan finde et break. Så Expect har odds 2,12 på over 10,5 partier. Eller hvis man har lyst til at gå super crazy, en 7-6 sejr til Ben Shelton i første sæt, kan du få på Expect til 3,9 sidst jeg kiggede. På Betano får man den samme til 4,35, så det vil være bedre at tage den der. På set score 7-6 til Ben Shelton første sæt. Du kan også få den på Bet365 til 4,5 faktisk. Endnu bedre odds der, hvis man har lyst til at spille på scoren. Ellers så har Betano over 12,5 partier, så en tiebreak i første sæt til 2,57. Og Bet365 har også en tiebreak i første sæt til 2,75. Rimelig godt odds, vil jeg sige. Du kan også spille på, bare der kommer tiebreak i kampen på Betano, ligger på omkring, den lå tidligere på 1,7, men nu er den vist kun på noget 1,55 eller sådan noget den stil, men begge to rimelig gode bud på den kamp, synes jeg, til en rimelig høj pris. Så jeg tænker, at jeg tager en halv stake på over 12,5 partier i sæt 1, og en halv på, at Ben Shelton vinder første sæt 7-6. Yes, og det var det, jeg havde for i dagens kampe. Måske jeg laver en video mere til kampene i morgen. Tak for det. Tak for at I så med. Hej.